Ja. Altså, ånden i hvert fald, de bare står i dørene, mand. Ja, man skal løbe ind i arenaen. Der Lige skifter nu bare er det bare åbenlyst ned. Der er nogen, der løb ud af ind i huset igen. Jagten bare gå ind på buskytten. 3 mod 1, hvad fanden er det for en fejl? Jeg prøvede at ramme den. Ej, jeg har ikke mere stamina. Næste vinder. Jeg ramte blev ramt af misk, altså. Jeg dræbte af misk. Vi skal teleportere os igen.